Tyskland. Hvis et fly styrter ned bag fjendens linjer under en international mission, skal besætningen vide præcist, hvordan de redder sig selv. Det lærer de på flyvevåbnet Cæsar-kursus. Vi følger fire flyvere over fire døgn. Fra teori til praksis. Dag og nat. Ready to copy position, over. På land og fra luften. Det handler om kunsten at overleve. De 10 kursister kender teorien, og i løbet af de næste par timer skal de for første gang prøve den af i praksis. Lytter du på radioen, fordi der er ikke rigtig nogen grund til, at vi begge går og lytter på den? Kilo, Lima, Bravo. Lige nu er det dagslys, men når den praktiske del af kurset for alvor går i gang i aften, så vil alt foregå i total mørke. Get your gear. Get your rifle. Det gælder om at få fejl og misforståelser rettet hurtigst muligt. Så kan flyverne de kommende dage koncentrere sig om overlevelse, uden at være alt for forvirret og usikre. Nu har vi prøvet det. Nu ved vi, hvad det drejer sig om. Så håber jeg, at vi giver den skæld i nat. Ja, det ved jeg, vi gør. Vi gør i hvert fald vores bedste. Jamen, vi skal have den i military grade. Okay. Vi begynder lige stille at lære hinanden at kende og begynder at arbejde bedre og bedre sammen. Og det er nogle ting, der faktisk skal til, inden vi skal til at være lidt småpresset og lidt våde og være lidt sultne derude. Så det kommer, det går i hvert fald den rigtige vej. Jamen, det er mit skodkompas, jeg skal ikke bruge det så. Og samarbejde bliver der rigeligt brug for. Senere i aften får Thomas og Tobias de store udfordringer at mærke. Vi skal bruge noget mere af det små, det der grænhaløjse. Men der er også helt basale ting, som flyverne skal have styr på, før de bliver sendt ud i skoven i aften. Det er pyromanskolen 1, det her. Det er perfekt, det der. Instruktørerne Let og Bæk har lige vist, hvordan man laver den perfekte bivouac. Det der, det ser rigtig godt ud. Nu handler det om at lave et skjult bål til aftensmaden. Et bål, som også i en nødsituation kan bruges til at tørre tøj. Det er det her, vi overlever af den dag, det vidste engang skulle gå galt, ikke? At du har bare læ og varme, det er det. Den står på en bøf stroganoff og en svinekød i chilisauce. Det er ikke overvældende sandsynligt, at flyvere på flugt bag fjendens linjer har overskud til at lave varm mad. Men nu ved de, at de kan lave bål i alt slags vejr, og det er det vigtigste. Man går ud med en overbevisning om, at man nok kan klare det, hvis det er, at det endelig skulle komme til stykke. Hvis nu at lortet det går ud, og vi bliver nødt til at spise rugbrød, så bliver min selvtid ikke mindre af den grund. Ja. Få timer senere er det både blevet mørkt og blevet alvor. Klar til at lave indledende radiokald. Kursisterne på de fem hold er styrtet. Tobias Edvardsen og Thomas Mogensen ved ikke, hvor de er. Det er nu, de skal kombinere alt det, de har lært de seneste to dage. Og så fortæller han dem, hvad vi skal bagefter. Og det er det eneste. Så sætter vi der brave ind, og så går vi mod den. Okay. Flyverne må famle sig frem i nattemørket. De kan ingenting se, og det gør udfordringen endnu større. Thomas kan ikke finde ud af radiokommunikationen. This is Homer, 03. Tobias. Og han kan heller ikke finde sin makker. Tobias. Peter og Brian, eller Homer 2, som holdet hedder i øvelsen, fandt hurtigt et godt skjulested, og nu har de taget fat på radiokommunikationen. Jeg kan ikke se en skid. Er det højre eller venstre, kan du huske det? Jeg skal dreje knappen til højre. Efter lidt startvanskeligheder har holdet fået kontakt med et fransk overvågningsfly. Serrano, this is Homer 02, what's your status? Over. Det er det fly, som skal hjælpe dem med at komme i sikkerhed. There are no current threats at this position, over. No threats, over. Men der er ikke så roligt ude i skoven, som Brian umiddelbart tror. Der er fjendestyrker i området, og den mindste lyd eller lyset fra radioen kan afsløre skjulestedet. Hey, good man. Altså,
Men de har også fået at vide fra overvågningsflyet, at der er specialstyrker derude. Hjælpen er lige i nærheden, hvis de altså kan finde frem til den. Romeo, Romeo, Echo, Romeo. Tilbage hos Thomas og Tobias, eller Homer 3, som de hedder i øvelsen. Flyteknikeren har nu overladt radiokontakten til sin holdkammerat. Det går meget bedre. Jeg kan ikke finde Romeo, noget radio. Romeo. Det har jeg aldrig prøvet før, så. Echo, Romeo. Så det er ikke lige min dagtid. Holdet skal kalde op til overvågningsflyet en gang i timen. I will call you back at next hour. Proceduren skal holdes, for det her er den eneste måde, de kan få informationer om, hvad der skal ske. Pak det gear, pak det gear. Ja, det skal jeg. Men lige nu må radioen vente. Thomas og Tobias er blevet opdaget af fjenden. Kan du læse det, du har skrevet? Et andet sted i terrænet har Homer 2 travlt med at knække koder. Sir, no, this is Homer 02, ready to copy position, over. De skal have detaljer om, hvor de skal mødes med specialstyrkerne. Charlie. Papa. Papa. Hotel. Hotel. Charlie. Over. Vi har fået et koordinat skrevet i det her Sarnik. Der skal vi være senest 22 Zulu, det vil sige kl. 23 lokaltid. Og der vil vi blive samlet op af SOF. Vi skal lige have det kodet om til ganske almindelige koordinater. Hvor langt sagde du, vi havde? Lønne siger, det tager over en halv time, mand. Holdet har ingen idé om, hvor lang tid det tager at nå frem til mødestedet. Kan det vi række for en god rute? Og i mørket er det ikke til at se, om de vælger en rute uden forhindringer. Nå. Er der ikke noget skyderi herovre? Jeg håber ikke, der bliver skudt på os der. Nå, fuck det. Vi har halvtravlt. Skuden er rettet mod Thomas og Tobias. Holdet er blevet taget til fange af fjendestyrken. I fald! I det godt, tak. Hvis det her havde været en virkelig situation, ville humøret nok have været en del anderledes hos de to nødstedte flyvere. Her, jeg står herovre. Det var bare lidt lys. Hvis du kan finde mig, altså. Ja, du er helt væk. Men det er kun en øvelse, så holdet er hurtigt tilbage i terrænet på egen hånd. Ja, det tætteste, vi kan komme på noget. Så, hvor det bliver så realistisk, at det ligger sig lige op i virkeligheden. Hvor man stadigvæk når at sikre på, at man når at komme hjem. Men desværre bliver det ikke sidste gang, at Thomas og Tobias møder fjenden. Sir, no, this is Homer 02. We are not going to be able to make the soft contact. Over. Det er ikke gået helt efter planen for Peter og Brian. Er der en kirke her? De er stødt på sø og krat og hegn undervejs, og derfor har de haft svært ved at holde den rigtige retning. Den første tid, vi fik, den har vi overskrevet med... Ja, i hvert fald en time. Vi er ved Rødvej, vejkryds, lidt bebyggelse. Skift. Senere på natten er Homer 2 fremme ved mål. En jægersoldat tager imod dem ude i skoven og giver dem en briefing. Nu gælder det om at få lavet en bivuak, der kan holde regnen ude, så de kan få noget søvn. Men der er nogen, der ikke er lige så heldige. Thomas og Tobias mister radiokontakten og når aldrig frem til mødet med jægersoldaten.